der fået farvet håret grønt. Så det var nok klap gælderne i. Kom ind! Undskyld, jeg kommer for sent. Det gør ingenting. Det er noget på din plads. Har I nu husket at lave lektier? Okay, men er det ikke lige meget? Nej, jeg vil have, at du laver lektier. Ole, har du lavet lektier? Men hun ved det. Det er godt nok tit, hun laver dine lektier. Sofus, har du husket at lave lektier? Jeg har lavet mere end det. Det var godt. Find jeres madpakker frem nu. Ole, har du glemt din madpakke? Nej, men hun ved det. Nå. Jeg vil gerne ud og vaske hænder. Ja, værsgo. Nå, skal lille Ole ud og vaske fingre? Ja, så kommer der flere bakterier på leverflaskerne. Har du Sofus kommer ud? Skal vi? Nå, skal lille Sofus ud og spille fodbold? Nå nej, han må jo få bukserne og Birgitte. Nå, så skal han sikkert op gænge. Jeg må altså ikke skubbe, det siger min mor. Nå, så din mor dø. Ja. Jeg skulle til matematik da. Så Victoria, kan du så gå op og smide det der ralleværk ud? Lige nu. Ja, prøv at slappe af, lærer. Pas på, Mads. Hvad nu om stunder? Ole! Stop med det der. Vi skal, ja, du kommer lige ud på gangen efter den her time går. Ja. I har ingen lektier for til næste gang. I kan godt pakke sammen nu og tage hjem. Ole, kom lige med mig. Sådan gør det, når man ikke... Skal vi være kærester? Ja, nej, eller måske hilsen Ulla! Hej, mor. Hej, skat. Nå, hvordan er det gået i skolen i dag? Fint. Så er det sidste time, og jeg vil gerne ro ned fra Ole. Tag lige de der solbriller af. Eller du kan have en lussing igen i dag. Nej, tak. Hej til virkelig. Victoria, du skal gå op til rektoren nu. Hvorfor det? Lærer, jeg skal komme herind. Ja. Næste gang du går foran, så går du ud af skolen. Det er din advarsel. Vel? Okay, nu skal jeg lige ringe til mig. Må jeg spille en sang for dig på klaveret, Signe? Jeg har faktisk lige lært en af akkorder. Ja, det må du gerne.
Er det ikke flot, Signe? Ja, det er stort. Det er godt rettet op, det der. Nej. Nico, kan du ikke begynde at gøre det i stedet for grins? Nej, der kommer Sofus. Du må hellere skynde dig. Kom ind, ellers kommer for sent. Tak. Nej, der kommer Sofus. Du må hellere skynde. Tak. Hej, nu. Nej, jeg ved, det er forkert. Så tager vi nummer 12. Nej, I skal ikke sætte jer gyngen. Dam, lad være med at sidde og gynge. Og Nico, du skal ikke begynde sådan. Du skal sige. Det gjorde Nas. Nej, du skal sige, man må altså ikke skubbe, det siger min mor. Jeg må ikke. Det siger min mor. Nej, kom. Så kan jeg stemme. Tak.